og videregående uddannelser i Storbritannien. Jeg hedder Holger Arnbjerg, og jeg er 5 uger mere leder af Alfjord Skibsgården, som ligger i Færøernes smukkeste bygning hernede i byen. Rosehuset, som det også bliver talt eller omtalt som, eller Stavnshuset. Og der har jeg altså kontor, og I har fået min visitkort sådan i stor form. Og jeg har jo været med til at lave Markless udvikling, som nogle af jer måske har været med til. Og nu bliver det jo så måske lidt mere konkret og alvorligt med hensyn til Storbritannien. Jeg kunne måske tænke mig, at når vi nu ikke er mere end en god håndfuld, at vi lige laver en kort runde, hvor I fortæller, hvor I er henne i processen med hensyn til at søge ind til videregående uddannelser, og sandsynligvis også i Storbritannien. Har I lyst til det? Skal vi starte her? Du må gerne sige, hvad du hedder. Ja. Godt. Okay, du er med på en lytter, som det hedder. Godt. Det er også fint nok. Ja, jeg er Elias. Det er jo student sidste sommer, fredag sommer. Ja. Og jeg er så det er sådan en showmark, jeg fortæller en showmark. Ja. Så ja, det er faktisk musical production, som man kan sætte showmark nu. Ja. Og der kan England så være, Storbritannien være et af stederne, hvor der er muligheder. Ja. Er det sådan, at du har alvorlige tanker om at starte næste år i 2019? Ja. Okay. Har du været inde og kigge lidt og se på nogle muligheder? Ja. Altså jeg håber, at jeg har en anden skole, som faktisk opfandt i UCAS. Så jeg læser højt ind i UCAS. Okay. Men jeg er bare sådan lige, hvordan man kan, at man skal søge til en skole, man skal æde ja. Men det er godt, fordi det er lige for dig, vi har tænkt det her arrangement. Så det er rigtig flot. Ja. Har du været inde og kigge på UCAS hjemmeside og fundet nogle uddannelser og steder? Godt. Er du begyndt at søge? Personal statement? Ja. Så jeg ved, at jeg skriver. Okay. Godt. Ja, det er stort sommer. Jeg er ganske godt nu. Jeg har holdt det jo spændende. Jeg læser blandt andet akkurat, det var jeg ikke. Men det er mulig, og det er noget, som jeg ikke godt kommer til. Og nej, jeg er ikke sjovt, det er jo spændende. Ja. Okay, fint. Ja, jeg er Daniel, og det er faktisk nogenlunde det samme som jeg. Jeg har granskuld av perfekte student i sommer. Ja. Og atlan var at arbeide 18 år, og så får jeg lese omkring. Men det er ikke som det er skvær, det vil si at vi det kan man få vilje. Finder. Og det jeg spurgte om, og de har fortalt om, det var jo selv det her med, hvor I er henne med hensyn til processen omkring at finde videregående uddannelser, måske specielt i Storbritannien. Hvor er I henne i processen? Jeg er også færdig til, jeg skal læse bachelor i fashion design, Ja. og jeg er nu med at søge en master. Altså starte efter sommerferien i 2019? Ja. Men så er det jo også nu, at der er nogle uger, små 2 måneder til ansøgningsfristen typisk. Det kan være til design, kan der være andre, men det normale til Storbritannien, det er 15. januar. Der er nogen allerede
allerede passeret, hvis det var Oxford og Cambridge og medicin, så var det allerede 15. oktober, så er det for sent til næste skoleår, men det er en anden historie. Ja, Ja, jeg er også med blevet frisør. ja. Jeg var kjørt ungefär ut av så ur början av dessa dagar. Men jag hade det spännande alltså. Ja. Er du i gang med en gymnasial minimumsudvikling? Ja, jeg kan ikke frisør nu. Okay, det er så ikke det, vi kalder en gymnasial minimumsudvikling, men det kan jo så også give muligheder selvfølgelig. Men du går på frisørskolen her. Okay, godt. Jeg skal lige høre, er der forbindelse nu? Ja. Godt. Det er sådan, at vi streamer det her, og det vil sige, at der kan sidde 1 eller 100 og kigge på det, der foregår her, så jeg henvender mig måske også ligesom til kameraet en gang imellem. Og nu kan vi så sige, at nu starter vi sådan mere officielle del med hensyn til orientering omkring studier i Storbritannien. Grunden til, at vi laver sådan et arrangement, det er jo fordi Storbritannien er det næststørste aftagerland af færøske studenter efter Danmark, når vi så har i regnet Færøerne også, kan man sige. Det er sådan, at det er over 50% af færøske studerende på videregående uddannelse, de læser i Danmark, og der er cirka 40%, der læser på Færøerne, og så er der små 10%, der læser udenfor, hvor Storbritannien er det største land, som modtager færøske studerende. Det er måske en 60-70 stykker, der læser i Storbritannien ud af 150-60 stykker, som er uden for Norden. Og derfor synes vi, og har gjort det de andre år, at lave sådan et særligt arrangement her forud for den store ansøgningsfrist til videregående uddannelser i Storbritannien, som er 15. januar. Og så er det passende tid nu at komme i gang med at lave sine undersøgelser og finde ud af, hvad det er, man gerne vil søge ind til, og få lavet de ting, som skal laves, for at en ansøgning er fyldestgørende. For det er ikke bare lige at sende sin eksamensbevis afsted, og så er det i orden. Det er lidt mere, kan man sige, omfattende, når man skal søge til Storbritannien. Jeg har her et stykke papir, som også findes på Altheirsvilkårens hjemmeside, som er heroppe. Den hedder jo sato.fo/ask. Og inde på den, der har jeg et link, der hedder Rå og Managong Død. Og der vil jeg dele sådan et stykke papir ud, fordi det er sådan generelt ikke bare til Storbritannien, men i det hele taget, hvis man vil uden for Norden og uden for kongeriget at læse, så er det ligesom den her procedure, man skal igennem, når man skal læse videregående uddannelser. Og på bagsiden er så de takster, som rent økonomisk er relevant for jer også. Men første trin, kan man sige, i den her proces, det er jo at finde uddannelsen. Om det skal være det ene eller det andet sted, i det ene eller andet land, eller hvad det er. Og der er så opregnet nogle forskellige søgemaskiner, portaler, hvor man kan finde det. Og den mest oplagte til Storbritannien, jamen det er jo ucas.com. Og den ser jo sådan her ud. Og når man så har fundet sin uddannelse, så skal man jo altså til at søge og finde ud af, hvornår er der deadline. Og det er meget forskelligt for de forskellige lande, og også i Storbritannien, som jeg kort nævnte før, så er der enkelte uddannelser, hvor man allerede skulle have søgt 15. oktober for en god måned siden for at komme ind til næste år, men det er altså de færreste. De fleste har ansøgningsfrist 15. januar. Der kan være enkelte, som har ansøgningsfrist lidt senere, nogle kreative uddannelser. Og endelig er der stadigvæk mulighed for at søge uddannelser i Storbritannien helt frem til sommerferien, men så kommer man bare ikke i første række og har ikke valgt på alle hylderne. Og endelig er der altså også mulighed for i Storbritannien at søge i august måned, det der hedder restpladser,
men så er udvalget altså endnu mindre. Så det oplagte, det er at søge til den officielle store ansøgningsfrist her 15. januar. Og når man så har søgt der, jamen så kan man jo altså få et svar hen på foråret. Det er ikke sådan en bestemt dato fra Storbritannien, hvor man får besked om, det er ikke 1. maj eller 28. juli eller noget andet. Det er hen over foråret eller forsommeren, og så kan man få 3 svar på sin ansøgning. Den ene, det er, at den er afvist. Altså fordi man ikke er optaget, ikke er god nok, man opfylder ikke kravene, er ikke med i den gruppe, der bliver optaget, fordi ens eksamens og ens ansøgning ikke er god nok. Så kan man få det, der hedder et conditional offer, altså et tilbud om en uddannelse, hvor der er en betingelse, at man for eksempel skal bestå sin eksamen, hvis man ikke er færdig med sin studentereksamen eller gymnasiale minimum, eller man mangler et sprogkursus eller noget andet. Og så kan man jo se, om man kan nå at opfylde den kondition, den betingelse, inden det bliver august, og hvis man kan det, så får man forhåbentlig det, der hedder et unconditional offer. Altså et tilbud om en uddannelse uden betingelse, det vil sige, nu kan man så sige ja tak til sådan et tilbud, man får. Og det vil sige, så er vi altså henne ved sommeren 2009 i det her tilfælde. Og så er der jo, at også til Storbritannien og alle andre lande, hvis man skal have SU, statens uddannelsesstøtte, med fra Danmark, som man har ret til som dansk statsborger, og hvis uddannelsen er SU-godkendt, så kan man altså få dansk SU med til en godkendt uddannelse i udlandet, og det er brutto godt 6.000 kroner om måneden, og der kan man så regne med, at skal betale lidt skat. Men til Storbritannien specielt kan man søge om at blive fritaget for at betale skat af SU, fordi der er særlige skatteordninger mellem landene. Så man kan regne med at få godt 6.000 om måneden til leveomkostninger. Derude så betaler Stutne, vores eget støttekontor, det der hedder Øvsund, Udviklingsstøvel Udenfor Nordland, til op til 80.000 danske kroner per år til en SU-godkendt uddannelse. Så det er altså verdens bedste støttesystem, I er mulige deltagere i, hvis I kommer ind her. Forudsætningen er altså, at det er en SU-godkendt uddannelse. Og hvordan finder man ud af det? Jamen, der findes en fast-track-liste inde på SU's hjemmeside, som jeg godt kan vise jer her. Fordi det her, det fungerer rigtig godt. Så det skulle vi kunne meget let vise her. Sådan ser SU's hjemmeside ud, og så har de et link heroppe i den øverste bjælke, der hedder SU i udlandet. Og her er søg SU til uddannelse til fast-track-listen. Og her kan man så gå ind. Her er direkte adgang til fast-track-listen, som er en liste over godkendte uddannelser allerede. Og det man gør, når man søger om det, det er, at man skal vælge eksamensgrad. Og for de fleste, der vil det jo altså være en bachelor, undergraduate, som det hedder i Storbritannien. 3-årig uddannelse. Hvor vil jeg læse henne? Jamen det er så i Storbritannien. Og så kan man så vælge sig et universitet. Og nu kan vi jo bare vælge et tilfældigt et her. Der er mange, der har været i Aberdeen for eksempel. Kan vi finde det? Nå. Men så vælger vi et andet SPAG, bare SPAG University, og så kan man søge bare på det her med, at det er en bacheloruddannelse på SPAG. Så kan vi søge hernede, og så kan vi se, hvor mange har de godkendt. Og her er så en række, det er ikke så voldsomt mange, men der er nogen. De er altså allerede godkendt til at få SU. Så skal man lige bemærke en ting, at de er altså godkendt i en bestemt periode, og den periode for den første uddannelse her, den udløber 16. januar 2020, så er der ingen problemer. Men
Hernede er der en, der udløber 7. april 2019. Det er altså før man skulle ind på den uddannelse. Så skal man søge om at få den optaget på uddannelsen efterfølgende. Hvis man søger en uddannelse, som ikke er på listen, så skal man ikke fortvivle, fordi chancerne for, at den bliver optaget, er altså 97%. Det er ikke alle, der bliver det, men det gør de allerfleste. Man skal bare søge om det. Det koster ikke noget, udover en times tid for at udfylde sådan en ansøgningsskema, og det er det blandt andet, jeg kan hjælpe med at lave. Og så tager det 3 måneder at få besked, og derfor skal man søge om det i god tid. For eksempel altså samtidig med, at man søger om at komme ind på uddannelsen. Og i Storbritannien kan man søge op til 5 uddannelser samtidig. De er sideordnede, det vil sige, at man prioriterer dem ikke, sådan som man gør på Færøerne og i Danmark, hvor man skal skrive, hvad for en man helst vil ind på, og så kommer man ind på den, hvis man er optaget, og så kan det være lige meget med de andre. I Storbritannien kan man udsætte, kan man sige, sin valg til hen på foråret eller sommeren, hvis man får unconditional offer til flere af sine uddannelsesønsker. Man må godt søge bare 1, men man må højst søge 5 i Storbritannien. Sideordnet. Ja, og når man så har fået sit unconditional offer, og man har fået listen godkendt på fast track-listen hos SU i Danmark, så kan man søge om at få SU-stipendiet. Og det kan man så gøre online, hvis man har dansk NemID. Hvis man ikke har dansk NemID, så kan man søge det på papir, og så får man tildelt et dansk CPR-nummer, som man så skal bruge, og det skal man så opgive til sin bank, fordi det er det danske CPR-nummer, som giver adgang fra SU til jeres bankkonto, og det hedder så en netkonto, man får der, når man oplyser sit danske CPR-nummer til sin danske eller færøske bank. Nu bliver det lidt indviklet, men det er bare for at få det hele med. Det er den måde, det foregår på. Selve betalingen af USUN, det er en aftale mellem studerende og universitetet, og der skal I jo så, som dem, der skal have gavn af det, sørge for, at studerende får, I skal søge om, at studerende vil bevilge de her 80.000, og hvis I vedlægger dokumentation for, at I er optaget, og at uddannelsen er på fast track-listen, så går det, om ikke automatisk, så meget hurtigt, og så betaler studerende direkte de 80.000, eller hvad det nu koster, til universitetet. Hvis det skulle koste mere end 80.000, det er der enkelte uddannelser, der gør, så kan man låne hos studerende andre 80.000, eller selv betale, og hvis det koster 60.000, jamen så får man jo altså kun 60.000 til betaling af tuition fee på den pågældende skole. Nogle spørgsmål til det? Og som rosinen i pølseenden, så kan vi jo så sige, at man får også en fætterstue fra studerende en gang om året, efter man har været væk i 6 måneder, for at man kan vende tilbage til Færøerne og finde sin kæreste her, og så vende tilbage og studere videre. Og til England er det 3.100 kroner, man får i fætterstue i øjeblikket. En gang om året, med dokumentation for, at man er på et fuldtidsstudium, aktiv og så videre, som universitetet skriver på. Yes. Det er sådan, hvad skal man sige, den generelle procedure, den gælder jo altså også for Storbritannien. Og hvis vi så går tilbage til det mere konkrete her med Storbritannien, så er det altså UCAS, som både er en søgemaskine, hvor man kan gå ind og søge på de uddannelser, man nu er interesseret i. Og der kan man altså her skrive courses, det er det, vi kalder uddannelser, eller hele uddannelser. Så kan man skrive eksempler på det, man er interesseret i, og så kommer der altså en masse op. Man kan specificere det lidt ved at skrive, hvad for et område af Storbritannien man er særlig interesseret i. Man kan også vælge det hele, hvis man er interesseret i det. Og det normale, det er jo, at det er full-time, og det er undergraduate, og
og så videre. Så får man altså en masse forslag op, og så kan man jo begynde at sammenligne på dem. Og UCAS er jo sådan en paraplyorganisation, der organiserer det her med ansøgning, så det er ikke selve universitetet, men hvis man har fundet en uddannelse, så kan man klikke videre fra det ind til den universitet, som man er interesseret i, og der kan man så få endnu mere detaljerede oplysninger om sin uddannelse, og der vil ofte være telefonnummer og e-mail, hvis man har specielle spørgsmål til uddannelsen, som man nu er interesseret i at søge ind til. Men nu går vi ligesom ud fra, at I har fundet en uddannelse eller flere, og vil i gang med at søge og få lavet ansøgningen her frem til inden 15. januar næste år. Er der nogle spørgsmål så vidt til det her, så må I sige til. Der er inde på UCAS en rigtig god vejledning til, hvordan man skal lave det. Og jeg har oven i købet så også lavet en færøsk vejledning til de særlige ting, som måske er problematiske, og man kan blive usikker på, hvordan man svarer. Den ligger inde på hjemmesiden, og her har jeg den så i et stykke papir til jer. Og det er sådan set den, man kan også følge, når man nu skal til at udfylde sådan et skema. Online herovre. Hvis vi går direkte videre og vil ind og have fat i ansøgningsskemaet, fordi vi altså forestiller os, at vi har fundet og valgt de her uddannelser, så skal vi hen og signe ind, som det hedder. Og skal vi se, hvordan det virker her. Og vi er en student, der gerne vil have organiseret det. Hvis I har en computer, så kan I jo følge med og lave jeres eget med det samme. Eller i hvert fald registrere jer og så videre. Altså ucas.com, sign ind, vælg student, og så er det undergraduate. Er der nogen, der vil taste på, så skal I lige få lov til det og være med. Fordi det kan vi godt prøve og se, om vi ikke kan følges lidt af, hvis det er. Vi gætter på, at det er 2019 ansøg, fordi 18 det er ligesom slut nu. Men I kan se, der er også en track-mulighed. Det er når man har søgt og er inde i det, så kan man vælge at se, hvor ens ansøgning er henne. Så kan man gå ind på sådan en track-konto her og se det, men i første omgang skal vi lige søge. Og så er det herinde, man kommer til sådan en registreringsside, og hvis man ikke har været inde her før, jamen så skal man ind og registrere sig. Og det kan I godt gøre, hvis I vil. Der skriver I så jeres navn og så videre. Jeg har lavet en registrering, så jeg burde være her. Det er ikke sikkert, den er på den her computer, men nu kan jeg jo så. Prøv at se, om jeg kan huske rigtigt. Some of the information was incorrect. Men så kan I lige få lov at registrere jer, hvis I er, så skal jeg finde min egen her. Hvis der er spørgsmål, så siger I bare til.
et af de krav, der ofte er til uddannelser i Storbritannien, det er, at man skal have en sprogtest. Og her er informationer om den sprogtest, som vi laver på Færøerne en gang om året, mindst. Næste gang er i maj måned. Den kan man også tage alle mulige andre steder i verden, men hvis man har lyst at tage den på Færøerne, så er der altså den her mulighed, hvis man er den 4. maj om lørdagen der og har tid og lyst til det. Sådan en kan I hænge op herude, hvis I ikke allerede har gjort det. Det koster det meste af en dag, plus et par tusind kroner, som man ikke får støtte til. Nå, hvad er det for et net, vi bruger herude? Glass Students, eller Glass SKH, eller hvad kalder du den? Hannes, hvilket netværk brugte du? Students. Students, okay. Er der fri adgang? Der er ikke kode. Fik du en kode? Læseren, der Rajan. Læseren, der Rajan? Ja, det var det største af fra læseren. Jeg ikke lige ved, som jeg men nu kan jeg lave noget. Yes. Jeg har nogle brochurer om de her IELTS, hvis der er nogen, der har brug for det. Du kan få de også der, ja. There's no trade about Hvad? Det der, det var i 2018. Men det plejer at være i maj måned. Hvor meget er begyndelsen til det er så? Hvad? Nej. Den skulle overraske. Ja. Arbejder på sagen. Ja, okay. Men så kan jeg måske lige sige noget omkring en af de her vigtige ting ved den her ansøgning, som skal komme på et eller andet tidspunkt, mens vi venter på den der. Til Storbritannien, til UCAS, der er der et punkt, som hedder Personal Statement.
det er en motiveret ansøgning, som man kan, eller har mulighed for. Det svarer lidt til den i kvote 2 på Færøerne og i Danmark, som vi kalder for motiveret ansøgning, eller R-server, eller hvad vi nu kalder det. Og her har jeg et par gode idéer og et enkelt eksempel på, hvordan man kan lave sådan en personal statement. Det er jo en chance for selv at fortælle uddannelserne, hvad det er for en person, de har med at gøre. Hvorfor er det, man gerne vil søge ind til den her uddannelse? Hvad er det for baggrund, man har rent fagligt med hensyn til, at man skulle være særligt kvalificeret til den her uddannelse? Og i det hele taget fortælle det, der er relevant for sådan en komité, der skal vurdere, om man nu bliver erklæret egnet og erklæret optagelsesberettiget, fordi den tæller altså en hel del, selvom karaktererne selvfølgelig også betyder en hel del. Der må altså være et bestemt antal trykkeenheder, jeg tror det er 4.000, og den er altså vigtig, og den må man jo få al den hjælp til, som man kan få. Man skal bare ikke kopiere andres, som har været inde i systemet, fordi så kommer man i hvert fald ikke ind. Men man må gerne blive inspireret og hente idéer fra andre, der har gjort det, og man kan finde masser på nettet, og det er vigtigt, at den er velformuleret, og der er ordentligt system i sådan et essay eller en skrivelse her, med en god indledning og struktur og kraftig afslutning, og man skal tænke på, at de der folk, der sidder og læser dem, de læser måske hundredvis af sådan nogle personal statements, og de har altså nogle få minutter, og der er det vigtigt, at man markerer sig straks og til sidst i sådan en side, som det svarer til, at man skriver de ting, som er vigtige i forbindelse med, at man søger ind til den pågældende uddannelse. Så det er jeres chance for at fortælle med jeres egne ord, hvem I er, og hvorfor de ikke kan sige nej til jeres ansøgning om at blive optaget på den uddannelse. Og hvis I har nogle erfaringer fra skole, fra fritid, fra arbejde, eller film og bøger og sådan noget, som har været med til at motivere jer, været med til, at I har arbejdet med det emne eller det her indhold af uddannelsen, så er det godt at få det frem. Og hvis I har nogle specielle interesser inden for uddannelsen, som I er særlig interesseret i, så er det også vigtigt at få fremhævet det, og ikke mindst jo altså, hvad er det så, I vil bruge uddannelsen til bagefter? Hvad er formålet med det, og hvad har I af idéer omkring det? Det er det, der kan blive nedfældet her i sådan en personal statement. Det her, det virker ikke, som jeg gerne vil have det til. Men kan man ikke gå videre uden det? Det kan man måske nok ikke. Ellers skal vi da hurtigt lige registrere os her. Er der nogen af jer, der er blevet registreret nu? Godt.
så får man at vide, hvis man ikke har gjort det rigtigt, så den er sådan idiotsikret. Ja. Så prøver vi igen. Og så er der alle de her, ja. Okay. Det er okay, jeg ikke kan. Sådan. Se her. Nu er vi blevet registreret, og så får man det der kode, og det skal man så huske. Nu det er på min egen computer derhjemme, så det må der ikke være noget problem. Vi er jo, selvom man går på en skole, så bliver man ikke registreret igennem skolesystemet. Det gør man, hvis man er i England, så kører det den vej. Vi skal sige, at vi bliver, vi søger som individer, som individual, som enkeltpersoner. Vi er ikke igennem en skole eller en organisation herfra. Selvom man kan få vejledning fra skoler og fra Alsø-Skibsgården. Så vi er altså, vi søger som individer. Do you live outside United Kingdom? Det vil de fleste jo skulle sige ja til. Og så kommer der her med, at det er klokken 6 den 15. januar, der er sidste frist, og der skal alting være på plads. Reference og betaling, det koster en 25-28 pund, og i administrationsgebyr, som man skal få i orden inden den tid også. Og så har man altså sådan et personal ID her, og så kan vi ellers gå i gang. Og så er der jo, som I kan se herude, nogle forskellige afsnit. Der er nogle personlige detaljer, og det man allerede har testet ind, det kommer vi til at se, men der skal være nogle flere. Så kommer choices, det er jo altså de uddannelser, man vælger, og det er det, der hedder max 5 til Storbritannien. Og education, det er din uddannelsesmæssige baggrund herfra, som man skal have ind. Og det er jo typisk en gymnasial minimumsudvikling, som man så skriver ind der. Det skal jeg fortælle, hvordan man gør. Og så kommer den her statement, som er det der personal statement, som er vigtigt. Og reference, det er jo altså den reference, som man skal have en lærer, en person, som kender en godt inden for det fagområde, og som kan udtale sig om ens chancer for at kunne gennemføre et videregående uddannelsesforløb. Man skal, det kan vi vende tilbage til, men der er nogle punkter der, ikke? Og så kan man se det hele, og så kører det videre den vej. Men hvis vi starter med de her personal details, så
kan I jo se, jamen jeg har allerede fået de ting, som jeg har tastet ind. De er regnet ind her, og hvis man så skal have ændringer til det, så kan man selvfølgelig lave det. Det første spørgsmål, som så kommer hernede, er din permanente hjemadresse, er det i UK? Og det kan vi jo så sige nej til. For de fleste gælder jeg på. Og hvis der så er en anden hjemadresse, så kan man skrive den, så kommer telefonnummer, e-mail og fødselsdato. Og så er der det her, hvor man er født. Og alle de her spørgsmål med en rød asterisk, en rød stjerne her, dem skal man svare, ellers så kommer det tilbage, og så kan man ikke få lov at komme videre. Så den er ligesom idiotsikker. Nu må I jo skrive, hvor I er født henne. Jeg er født i Danmark, men Færøerne er her også, hvis man er det, og det er måske de fleste af jer, der er det. Så finder man den her, ikke? Og nu skriver jeg så Danmark, men det er så det. Og så er der spørgsmål om nationalitet. Hvilken nationalitet har vi i? Og til hver af de her spørgsmål, så er der altså sådan et rødt spørgsmålstegn herude, hvor man kan gå ind, og så kan man få en uddybende forklaring på, hvad det egentlig er, der menes med det, hvis man er lidt i tvivl omkring det, ikke? Og nationalitet nu i Storbritannien, der har de ikke det samme statsborgerskabsbegreb, som vi har. Men her, der siger de jo, your nationality should be stated in your passport. Så det vil sige, det er passet, der, kan man sige, for dem er med til at bestemme det. Og hvad enten vi vil det eller ej, så har vi jo de fleste af os her som danske statsborgere et dansk pas. Så kan man kalde det røde og grønne og hvad man vil, men det er dansk pas. Det må man så skrive her. Og her har vi igen listen, og det der er forvirrende, det er jo, at her står Færøerne altså også. Og jeg har skrevet til dem, at der er altså ikke nogen færøsk stat, der er ingen færøske pas, så de godt får egen prøve, det har de altså ikke gjort. Så derfor er der nogen, der vælger det, og det giver så lidt forvirring i systemet. Men Danish og dobbelt nationalitet, det er vist ikke blevet muligt her endnu. Men så kommer det, der hedder Area of Permanent Residence. Og der kan man selvfølgelig skrive Færøerne, og det er jo dækkende for Hva tenker man sier man først nationalitet, altså det hender vel ikke ta bestemte her, da? Eller hva? Jamen, det der kan ske, det er, at de registrerer, de kan ikke finde ud af, at det er ikke et EU-land. Og så bliver vi pludselig registreret som internationale studenter, og så koster det dobbelt så meget, og så skal man om igen og fortælle dem, når de så kræver den høje fee-afgift, jamen vi er slet ikke internationale, vi er et EU-statsborgerland, så man kommer i den sidste ende, hvis man forfølger det til at gøre det rigtigt, men det er lidt mere besværligt. Men det er ikke sjovt for mig at stå og sige det her, men sådan er det bare. Som indvandrer fra Færøerne for 30 år siden. Men sådan er det. Er I med på det? Selvom, altså residential category, det er så den sidste her, vi skal se. Hvad er vi så? Ja, der er forskellige muligheder, men det jeg vil foreslå her, det er jo altså, at man er EU national som dansk statsborger, men non-UK citizen. Okay? Man kan også skrive other, hvis man gerne vil være i sådan en helt 10. kategori. Men altså, det her, det er jo fordi, for 10 år siden, der blev Færøerne som en del af et EU-land, sammen med andre oversøiske territorier til EU-lande, Frankrig og England og Spanien, der blev man accepteret som EU-borger med den lave tuition fee,
Og det er det, vi som skatteydere på Færøerne kan være interesseret i, at man skal betale mindst muligt for at få mulighed for at tage en uddannelse i Storbritannien. Ja, man tar vært her, det er vel på Sverige, det som ikke er i Sverige som EU. Det er dyrere. Og hvordan det bliver med Brexit og så videre fremad, det er der jo ikke så mange, der ved noget om. Men dem, der starter på nogle vilkår, de ser ud til at kunne fortsætte på dem. Vi håber, at det ikke forværrer, kan man sige, mulighederne og de økonomiske betingelser for at læse. Yes. Så er der reference number. Det er, hvis man allerede har tilmeldt sig en sprogtest, som for eksempel IELTS, så får man et nummer der, så kan, hvis man opgiver det, så kan de sende det direkte fra sprogorganisationen til universitetet, når man opgiver et nummer. Men jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har sådan et nummer, men det er tvivlsomt, men det er ikke afgørende. Der er ingen røde streger her, eller stjerner. Det er ikke nødvendigt. Og så er der passport details, og det er altså det er kun, hvis man har permanent adresse uden for EU. Og det har vi jo med den ordning, at vi er statsborgere i et EU-land. Ikke. Så det kan vi også glemme. Og det er heller ikke røde stjerner her. Så kommer student support. Hvordan får vi dækket vores udgifter? Det vil jeg altså også gerne vide over. Og her er det igen en drop-down liste, hvor man har forskellige muligheder. Og det, som kan man sige, SU i Danmark og studien på Færøerne bliver kategoriseret som, det er International Agency. Så det er den der 09, hvis det er England. Hvis det er Skotland, så er det en toer, fordi Skotland har den ordning, at alle EU-borgere, bortset fra englænder, de kan søge en skotsk organisation og få betalt deres tuition fee, som hedder SAAS, og det er så det, man skal gøre, hvis man søger i Skotland, og så får man en liste hernede, og så er der hernede til sidst noget, som hedder Student AA Scotland, SAAS. Og så er det en kvikke, der siger, at jeg søger både i Skotland og England. Hvad gør jeg så? Så skriver man en af dem. Det er sådan set, det er ikke det er afgørende, men det er bare for, at de ligesom er med på, at man har styr på, at der er nogen, der betaler for det. Så det er den mulighed, og der er det brug drop-down-listen og finde det, der passer bedst. Ikke? Have you ever lived or worked in EU? Excluding UK, European Economy og så videre. Og der kan man jo så sige yes or no, eller don't know, hvis man vil det. Det er heller ikke det mest afgørende, men der er dog en asterisk, så man skal svare et eller andet. Og har man forældre, eller stedforældre, eller kærester, partner og så videre, så kan man også skrive det her. Ja. Så kan man nominere en person til at kunne udtale sig på ens vegne, hvis man nu får besked om noget, og man selv er ude i junglen og ikke har adgang til noget internet og så videre. Så kan man sige, jamen min far eller min kæreste, eller hvem det nu er, som kan svare på mine vegne. Så kan man nominere en person til det her. Men der er heller ingen røde asterisk, så hvis man ikke har brug for det, så hopper man over det. Så er der med hensyn til handicap, at der skal man så også mulighed for at skrive det, og hvis man ikke har noget, så har man altså no disability, og hvis man har det, så må man skrive det hernede. Det kan være, at man er ordblind, eller man sidder i kørestol, eller man er tunghør, eller noget andet.
så ved de det, og så kan de tage højde for det og hjælpe med de ting, som er nødvendige i den sammenhæng. Så er vi færdige med den første omkring de personlige detaljer. Og så hvis vi siger, at det her det er i orden, så kan vi skrive section completed, og så kan vi gemme den. Og så har vi glemt nogle ting, og så husker den på os på det. Vi har hoppet over nogle ting her. Det er date of first entry in the UK. Det hoppede jeg over, men den sikrer mig så, at jeg får svaret på det. Og hvornår vil jeg tage til England, når jeg nu skal starte en gang i september? Det er heller ikke nøjagtigt med, det er ikke nødvendigt med en nøjagtig dato, men man kan jo skrive 1. september eller 15. september. Det er typisk i løbet af september måned, uddannelserne starter. Men altså, 1. september, så er de fleste i hvert fald dækket ind, selvom det så viser sig, at man først kommer et par uger eller mere efter det. Det er ikke så afgørende. Men nu gør vi det lige for en god ordens skyld her, for ellers kommer vi ikke videre. Ja. Så prøver vi igen. Nå, skal vi? Det har jeg gjort. Ham du skal trykke. Okay. Her som der står. Heroppe. Please click here. Okay, yes, nemlig. Tak. Jeg kan lære. Stadigvæk. Det er godt. Verify, og så skriver vi den hernede. Så er der kommet en kode til min e-mail. Kommer jeg ikke videre? Men nu er det, se her. Nu er der kommet et rødt flueben med personal details. Nu skulle det altså være i orden. Så er der noget, der hedder Students Finance. Og det er altså primært for englænder, og vi har ligesom vores eget system. Og derfor skal vi ikke gøre noget ved det. Og så kan vi bare slutte af nederst her, I have read these details. Og så save. Så er den også på plads. Så kommer vi til det sjove. Det er det her med, hvad er det for en uddannelse, jeg gerne vil søge ind til. Og her skal vi så tilføje nogle valg. Og her er det så, at institution code, det vil sige, det er det universitet, man nu søger ind til. Og her er altså en liste over alle universiteter, og der ved man forhåbentlig, hvad for et man... Kommer der ikke en drop-down liste ned her? Nå, men der skriver man så sit universitet, University of Aberdeen, som mange færinger har været på. Og der er så en kode, men den skriver man ikke. Man skriver universitet, så kommer A20. Og så skal man... Så får man hele kode, hele datasamlingen af uddannelser på Aberdeen University. Og så vælger man det, man nu... jeg skal læse antropologi og film og visual culture. Her. Og så har den en kode der, og så er det det. Og campus code, der kigger man igen. Der er main site, der kommer sådan en tankestreg. Men igen, brug listen, så har man valgmulighederne, og så kører den derudad. Ikke? Og hvornår starter vi? Jamen det er så åbenbart september 19. Så mere detaljeret kan vi ikke skrive. Og den further details, det, der er ikke en rød asterisk, det er særlige forhold omkring linjer og retninger inden for uddannelsen, som vi kan se, hvad siger den her, ikke? Only complete this information if it's requested within the UCAS search tool or in the university or college prospectus. If you are
applying for a combined degree, you will need to list the subject that you have intended to study. Så det er altså ikke altid det er nødvendigt, men hvis man opfylder de krav, så skal man skrive det der. Live at home while studying, nej, det er nok lidt svært. Fordi det er ikke fjernstudiet, vi har meldt os til. Point of entry, det er jo altså, hvis man ikke skriver noget, så starter man på år 1. Hvis man nu har fået meritering for det første eller det andet år af en uddannelse, så kan man skrive 1 eller 2, at man starter på et højere niveau. De fleste skal ikke skrive noget, men igen er det her spørgsmål her, der kan man så få forklare det her. Og if you wish to start in the first year of the course, please leave this box blank. Og det er det, der vil være det almindelige for de fleste ansøgere her. Okay? Så den lader vi stå åben, og så gemmer vi den. Og så er det, nu har jeg valgt 1. Men jeg vil godt vælge 1 mere, fordi jeg er ikke sikker på, at jeg kommer ind her. Så jeg vælger add a choice. Og så vælger vi en ny. og nu vil vi måske til Bars University heroppe. Og der skal vi så igen finde en uddannelse. Det er noget med Art and Graphic Arts. Og så vælger vi den. Og Campus Code her, det er også main site. Og startdato, det er også september. Og så er vi ved at være der, og vi bor stadigvæk ikke hjemme. Så enkelt er det, når man har fundet uddannelsen. Og sådan kan man altså så fortsætte op til 5. Ikke? Nu siger vi, det er godt for mit vedkommende. Jeg gider ikke mere af det der, så den gemmer vi her. Og jeg får at vide, at jeg har 3 endnu, ikke? Og så kommer der en opgørelse her, ikke? Og så får man ovenikøbet at vide hernede, at nogle af de her uddannelser, der kan man blive inviteret til et interview, eller audition, eller man skal give et portfolio, altså nogle projekter, nogle tegninger, nogle videoer, eller noget andet, som man har lavet, som er relevant for sådan nogle kreative uddannelser. Men det er så ikke altid, det er med. Det er så med i det her tilfælde. Men vi siger, at den er færdig, og så gemmer vi den. Og så kommer, kan man sige, det der måske er mest krævende for dem, der skal udfylde, det er det her med at finde ud af, hvad er det for en skolebaggrund, jeg har, og hvordan får jeg nu fortalt det. Der er det ikke nok bare at uploade eksamensbeviset. Her skal vi skrive lidt mere ud. Og der er altså en god vejledning, kan man sige, der i den færøske. Men det vi i første omgang skal gøre, det er, at vi siger, hvad er det for en skole, eller uddannelsesinstitution, college, hvad det hedder. Og hvis vi prøver at søge her, så kan vi skrive til, at hvis vi nu skriver Glassled, no matches found, click here to enter my school or censor manually. Så det her klikker vi, og så skriver vi Glassled her. Og vi har nogle eksamensnumre for skolerne, som gælder på Færøerne, men det er kun engelske, så den kan vi hoppe over her. Der er heller ingen røde stjerner med den. Hvornår startede vi? Jamen, det var jo en gang i august måned i, skal vi sige 14. Og hvornår sluttede vi? Jamen, det var jo så i juni i 17. Og det var full time. Did you receive any qualification at this center? Fik du eksamenspapir? Ja, det gjorde jeg, fordi vi laver altså eksamenspapir her, ikke? Så skulle den være. Og så kan man altså tilføje flere skoler, hvis man nu for eksempel har suppleret på VUC i Danmark, eller på en anden institution, eller man har taget nogle andre uddannelser på universitet eller andet, så kan man skrive flere ind her.
Og det foregår på samme måde. Add a new school or center. Men vi har kun gået her på Glersø, og nu skal vi så tilføje qualifications. Det vil sige, hvad for nogle fag har vi haft. Og det er så det, man skal lave lidt arbejde omkring her. Og der er det så, at her kan man så vælge 2 muligheder. Jeg har skrevet Danmark som noget nyt. Og det er jo mærkeligt, når man er på Færøerne. Men vores skolesystem på Færøerne ligner jo i den grad det danske, og karaktererne og så videre er de samme. Og hvis vi har gået på en studenterskole på Færøerne, så ekvivalerer det. Så er den lige stillet med en dansk studentereksamen. Det kan være en måde at gøre det på. Hvis vi gør det, så klikker vi altså det, der nu passer til os her. Og så qualifications day, det er så et udtryk for, hvornår blev man færdig. Jamen, det var jo i 17. Så det var juni 17, vi fik udskrevet vores eksamensbevis. Og hvad var så gennemsnittet af vores eksamensbevis? Og det kan så være 7,9 eller 9,7, eller hvad vi nu skriver. Og hvis man er i tvivl igen her, ikke også, jamen så er spørgsmålstegnene her, ikke? Og hvis man nu går i 3.G og ikke er færdig, så har man jo ikke skrevet 17, så har man skrevet 19. Og så kunne man ikke skrive noget her, fordi så har man jo ikke fået det endelige resultat. Så man kan godt søge, selvom man ikke er færdig, og så vil det jo altså, kan man sige, også fremgå af det. Det burde jeg måske have valgt her, men det giver sig selv. Nu har man altså fortalt, at man har eksamen fra Glersø, en lignende dansk studentereksamen, og at man er færdig i 17, og man har fået det igen. Nu skal vi så skrive alle vores fag og karakterer ind her under module eller unit. Subjektet, det er det fag, som vi har haft. Og alle har haft Faroese. Og her skal man så også skrive, hvilket niveau er det. Og det er jo altså A-niveau. Og man skal også opgive for det, der hedder skriftlig, en karakter. Og hvornår fik vi karakteren? Jamen det gjorde vi jo i juni måned i 17, fordi alle niveauer, A-niveauer, de slutter til sidst. Og der var vi altså lidt uheldige, men vi fik 9 i årskarakter, og så fik vi, nej det er der ikke noget, der hedder nogen dage. Det hedder 10. Og så fik vi 7 til eksamen. Årskarakter, skråstreg, eksamenskarakter. Og så spørger den kvikke elev, jamen hvis man nu ikke skal til eksamen i et fag, så lærer man bare en streg. Hvis man har større skriftlig arbejde, jamen så er der kun eksamenskarakteren, kan man sige. Der er ingen årskarakter til den, så laver man en tankestreg, en skråstreg, og så skriver 7, 10 eller 12, eller hvad man nu har fået til større skriftlig opgave. Så det er den måde, man gør det på. Og så tilføjer vi altså en nummer 2, og det kunne altså så være Faroese A-level og oral og så videre. Så skriver man alle sine 20 eller 25 karakterer, hvor mange man nu har, ind i det her system. Og det tager jo altså lige 10 minutter. Det er sådan set det er slavearbejdet ved det her. Men det er det, som man gør, og så kan man jo altså tilføje alle de moduler, man vil. Vi kan godt skrive her. Sådan. Så er den på plads med vores education, og de synes, det er lidt tyndt, så den er altså ikke helt accepteret endnu, fordi det er ikke normalt, at man kun har to fag, når man søger ind til det her. Men lige meget, så der går vi videre til employment, fordi man kan godt gå ud og vende tilbage, og så har den gemt det, som vi nu er gået fra.
employment, det er jo så muligheden for at skrive det arbejde, man har haft. Specielt det, man har haft efter, at man har taget sin adgangsgivende eksamen, altså gymnasial minor. Og der skal man ikke have en bekræftelse fra arbejdsgiveren. Der skal man bare skrive her, hvad er arbejdsgiverens navn, hvad er adressen, og der kan en hjemmeside og sådan noget være, og job description, altså hvad type arbejde, hvad har man lavet. Ja, altså arbejdsgiverens navn, eller arbejdsgiverens navn, er det altså arbejdspladsens navn? Ja, arbejdspladsen, ja. Okay, ja. Fordi grunden til, at man skal skrive det her, det er jo, at hvis de nu er i tvivl, om det er rigtigt, så kan de altså kontakte vedkommende og sige, har den og den person arbejdet så og så længe med det og det arbejde. I Danmark og på Færøerne, der skal man have et stykke papir, hvor arbejdsgiveren har skrevet under på, at den og den person har arbejdet i den og den periode med det og det og så videre. Så her, der tror man på det, indtil noget andet, kan man sige, er bevist. Og de laver selvfølgelig tjek på det, sådan at der er ingen grund til at løbe her. Eller. Så der skriver man altså det, man nu har brug for, og om det er fulltime eller part-time, det er det. Spørgsmål til det? Yes. Så kommer den her personal statement. Og her er jo altså, kan man sige, plads til det. Og den holder 35 minutter her, så det er måske meget smart, at man laver det på et Word-dokument ved siden af, og tager god tid til det, og så paster det ind, når man engang er færdig med det. Og der er altså 4.000 karakterer der, og det er jo godt at komme tæt på det, og at man ikke kun bruger en tredjedel af klassen til at skrive sådan noget, fordi så er det måske tegn på, at der ikke er så meget godt at skrive om. Så det er vigtigt, at man fylder det ud. Omvendt skal det også være en afsluttet helhed, som man præsenterer. Det er den vigtigste stil, måske I skriver sådan indtil videre. Og som sagt, jeg har givet jer nogle idéer og eksempler og forslag til, hvordan man kommer i gang med det. Og som sagt, der har I chancen for at fortælle, hvem I er, hvad det er for nogle kvaliteter, I har, hvad I har beskæftiget jer med, som har relevans for den her uddannelse, og hvis I har nogle, kan man sige, dokumenter eller nogle erfaringer, som er til at dokumentere, jamen så kan man jo vedlægge dem. Og her kan man også skrive for eksempel, at man påtænker at tage en sprogtest i maj måned, eller hvornår man nu vil. Så her har man altså chancen for at præsentere sig selv og sælge sig selv, og der skal man altså ikke skjule sine talenter. Og der kan man få alt mulig god hjælp og assistance fra venner og bekendte og gode engelsk skrivende folk og sådan noget. Så det er vigtigt. Så det var personal statement. Der paster man simpelthen sine små 4.000 karakterer i. Trykenheder og sådan noget. Og så var det, jeg kort nævnte det her med reference. Hvem skal jeg have til at anbefale mig? Og der er det, at jeg tror, jeg havde et stykke papir her. Det. Jo. Det er taget fra Jukases, hvor der står noget om også til den, der skal skrive en reference, hvis de ikke har prøvet det før. Efterhånden er der mange af lærerne på Færøerne, der nu har prøvet det. Det kan være en til engelsklærer, men det kan også være en lærer, som man har haft i et A-niveau fag, hvor læreren kender måske specielt godt, fordi man har haft i flere år, og at man
gennem det skriftlige arbejde får et bedre kendskab til. Men det skal selvfølgelig også være en person, som I har tillid til. Og hvis der er nogen, der har uddannelse i tankerne, hvor man ikke har haft noget fag, kan man sige, i gymnasiet, så kan det godt være, at det er en kreativ person udenfor, som er lærer og som har baggrund for at kunne udtale sig om det. Det behøver ikke at være en af ens studenterskolelærer, men det er det typiske. Og det er noget med 10 linjer. Og her skal man altså få accept fra den person, som man nu har lyst til, skal være ens referee eller referenceskriver. Og der skriver man så bare den fulde navn og titel på den person, og hvad det er for en relation, man har til den pågældende person, og organisationens navn, altså skolens eller hvad det nu er, adressen, telefonnummer og faxnummer oven i købet. Men specielt e-mailen hernede, der er jo asterisk, fordi det er den e-mail, som UCAS-systemet så sender en henvendelse til læreren med, og beder vedkommende om at udfylde det, sådan at det er på plads i god tid inden den 15. januar, fordi først når referees udtalelse er kommet ind tilbage til UCAS, kan I afslutte ansøgningen. Så det er nu, I skal ud og analysere og spørge en person, om vedkommende vil lave den, når det engang bliver aktuelt i god tid inden 15. januar. Så når vedkommende har lidt tid, og I har tid til at se og få betalt det, der så skal betale. Men i gamle dage, der fik man fra læreren tilsendt og skulle selv paste sådan en udtalelse ind. Nu er det jo UCAS-systemet, som laver henvendelsen. Er I med på det? Så er der, skal man så jeg sendte omsøkningen ind. Ja. Jeg har læreren ikke sendt det der. Og så læste omsøkningen og sendte det til læreren. Altså, de sender en mail til læreren. 18. er 15. januar. Nej, før. Okay, ja. Okay, det tager jeg. Ja. Og derfor er det, at du skal lave det i god tid før, sådan at hvis du nu laver det her den 5. januar, ikke? Mm-hmm. Så sender systemet en mail til læreren, og så har læreren altså nogle dage derefter. Ikke? Og når læreren så har sendt tilbage, så får du besked om det, og så kan du betale og sende den endelige ansøgning. Det er så hardt lidt i noget her, og det synes jeg, der er flot, Ja. Okay. Altså de får jo, du kan se her, det er fordi nu foregår det, ikke? Så står der her. When you click on the link below, an email will be sent to the referee named above, asking them to write a reference for you, og så videre, ikke? Okay, det er fyldt lidt ud, og så trykker jeg på det. Ja. Save. Once you have entered your referee detail and click save, send reference request link will appear. Så der er instrukser omkring også det. Mm-hmm. Men det du skal gøre, kan man sige, det er, at du skal få accept af en lærer til at vil skrive den, når de engang får en henvendelse fra UCAS-systemet om at lave en udtalelse til dig hurtigst muligt og i god tid inden den 15. januar. Derfor skal du være i endnu bedre tid forud for. Ikke? Det er derfor, vi holder det her arrangement nu og ikke 7. januar. Ja. Så meget om det. Og ja, så kan man jo gå ind og se alle detaljerne, hvad man har skrevet og gjort og så videre, og tjekke de her ting, og det man ikke har gjort. Og så til sidst, så er det altså, at man så skal betale og sende, og det kan man ikke, før alle de her ting er på plads. Og det er altså noget, man gør der i op til den 15. januar. Det var sådan meget detaljeret gennemgang, men omvendt kom vi jo til nogle ting, som ofte man kan blive i tvivl om. Ikke? Og det er derfor, jeg
været lidt grundig med det her måske nu. Men nu ved I, hvad I går ind til, og på en lille time kan man måske jo nå meget. Det der er jeres store, kan man sige, udfordring, det er jo dels at finde de der uddannelser. Men det kommer I forhåbentlig rimelig godt i gang med og lidt henover. Og personal statement, det er jo så, kan man sige, det kreative, det nye, det er jeres mulighed for at påvirke den her ansøgning op til ansøgningsfristen. Så det er godt at komme i gang med den og tænke over, hvordan overledes det skal være. Og det er altså sådan en stil på en sides penge. 4.000 anslag. Og der må I jo altså, som sagt, gerne få hjælp og støtte fra venner og bekendte og så videre i den forbindelse. Personal statement, at der er også man skuld, ja? Ja. Og Altså, det er det samme som at give dig 0, ikke også? Ja. Hvis du ikke sender det. Her skal du. Det vil blive betragtet som, hvad skal man sige, useriøst, hvis man ikke gør det. Men man kan selvfølgelig gøre mere eller mindre ud af det. Det er jo op til en selv selvfølgelig. Jeg ser det jo som muligheden for, at I her kan vise, hvad I kan i relation til den uddannelse, hvis I nu har fået nogle kedelige karakterer i nogle fag, som måske ikke er så spændende for jer, eller hvad der nu er sket. Ikke? Her har I chancen for at sælge jer selv, fortælle om jer selv, fortælle om jeres motivation for at vælge at komme ind på den her uddannelse, og hvad I vil bruge den til. Jeg ved godt, at for eksempel i Danmark er det ikke alle steder i en pol 2 ansøgninger, man skal sende en motiveret ansøgning, men det er stadigvæk mange steder, man gør det. Og det er altså det er et ekstra plus. Jeg vil ikke sige, at det er et minus, men det er i hvert fald ikke noget særligt godt tegn, at man ikke laver det i den her sammenhæng. Står der en asterisk ved den? Det kan jeg ikke. Det gør der nok ikke. Men det er jo en ekstra chance, man får, kan man sige. Nogle synes, det er besværligt, men altså, det er så en anden sag. Ja. Det var sådan, kan man sige, det vigtigste her, som jeg vil præsentere for jer omkring ansøgning til uddannelser i Storbritannien gennem UCAS. Og der er jo enkelte uddannelser i Storbritannien, man skal søge udenom, hvis det er musik, eller hvis det er nogle særligt kreative, hvor de har deres eget system. Men altså, langt over 90% af uddannelserne er med i UCAS, meget bekendt. Og altså, hvis I nu har lyst og brug for en mere individuel vejledning og snak med mig omkring det her med uddannelse i udlandet, så er I jo meget velkommen. Jeg har kontor hernede, og der er telefonnummer og e-mail på den her lille seddel, som jeg har vist givet jer alle sammen efterhånden, ikke? Og hvis der er nogen, der har individuelle spørgsmål umiddelbart efter her, så kan jeg godt være her lidt efter, men vi skal til at runde af nu. Og så siger jeg tak for god ord og orden, og håber, at I kommer det rigtige sted hen på et eller andet tidspunkt. Så, held med det. Tak for i dag. Ja. Ja. Jamen det er det, jeg siger, det skal være en, der kender dig godt. Det kan være en, du har haft i et A-niveau-fag igennem flere år med skriftlige opgaver, eller